Aarhus Rundt. Instruktøren Rasmus Heide, kendt for instruktion af Blå Mænd, forfatter og skuespiller Mik Øgendahl, står klar med action-folkekomedien Alle for En. Den handler om fire barndomsvenner, hvor en er blevet en politimand, og de tre andre ikke altid kan finde ud af, hvad der er dit og mit. En dag havner de fire i noget af en klamme, og nødtvungen til at gøre, som da de var unge. Optagelserne har fundet sted i Aarhus i august og september sidste år, og filmen har nu premiere i Danmark den 10. februar. Den der biltyverisag, de ved, det også, der er gjort. Hej, fedt at se dig. Kom godt hjem. Jeg er mest bange for det der DNA. Det er jo bare, er det blod, eller et hår, eller det sæd? Ja, vi har ikke knippet bilerne. Manuskriptet til Alle for En, det er et lidt mere finurligt manuskript end sidste gang, da vi lavede Blå Mænd. Manuskriptet den her gang, det er et double crossing plot, som det hedder på godt dansk. Det vil sige, at det er en film, hvor man ligesom skal prøve at finde ud af, hvem det er, der tager røven på hvem. Så på den måde kan man sige, at det er en lidt mere avanceret film, i hvert fald på det manuskriptmæssige plan. Det tror jeg bedre. Det tror jeg bedre. Tag det. Hey. Er det også en strisser? Sofie sælger kunst. Vi maler vores egne kantereller. Akvareller. Det andet er en svamp. Ja, du er en kost. Hold nu kæft! I overmorgen ankommer der en container. I den er der nogle poser med piller. Så det er vigtigt, at vi holder alting undercover. Jægerborg. Det er det bedste kød på lam. Det er røvhullet, de har skrællet af grisen. Det er stadigvæk mager. Det er da stadigvæk røv. Nå, og hvad så? Så har jeg lige mere røv. Min rolle i Alle for En, det er rollen som Ralf. Ralf, han er bror til Timo, som bliver spillet af Rasmus Bjerg. Og Ralf, han er... han er sgu ikke den hurtigste knaller på havnen, det kan jeg godt afsløre nu. Men han er en teamplayer, og han er god til at gå med, hvad skal man sige, idéerne, og så ikke tage alting for tungt. Og det er hans superpower, skal man sige. Så Ralf, en lidt dum fantast. You are the dancers, right? No, yes. Det er Alle for En, det her. Hvem fanden har lukket Robin Hood ind? Egentlig skulle jeg have været ude og spille golf her til morgen. Jamen, det er jo første gang, jeg optager i Aarhus. Ikke første gang, jeg er i Aarhus. Jeg har optrådt rigtig mange gange i Aarhus, men det er første gang, jeg er på filmoptagelser i Aarhus. Og det har simpelthen været en super positiv oplevelse. Kontra visse andre, faktisk en bestemt storby i Danmark, så er der en helt anden gejst og glæde og entusiasme, som bare giver så meget igen til hele filmholdet. Så det har bare været en... super oplevelse at optage her i Aarhus. Det er jo rigtig sjovt og spændende, at der med Alle for En nu bliver lavet en stor dansk komediefilm her i Aarhus med en masse forskellige skuespillere og teknikere og andre. Der er 40 mennesker på opgaven. Det er noget, som har en omsætning på 16 millioner kroner, som jo i høj grad kommer Aarhus by til gode, men som jo også vil være med til at give et billede på Aarhus, fordi man optager alle mulige steder i byen. Meget på havnen, men også mange andre steder. Så jeg er som borgmester rigtig glad for, at man også fra filmbranchen nu ser, at Aarhus er et super sted at lave film. Nikolaj er vokset op i The Hood. Martin er en meget korrekt mand. Men hvad vil du så? Jeg vil bare sige hej. Fordi jeg har absolut intet til fælles. Hej, fedt at se dig. Kom godt hjem. Så det vi har lige her, det er sådan et mondænt, hyggeligt familiekvarter. Men nu dukker banditten op fra fortiden, og det er jo sådan med pigerne desværre. De kan jo bedst lide banditterne i virkeligheden. Jeg tror, hun håber på at føre en fornuftig samtale. Lige vil der bare sidde her og spille kønsvogn.